Denne video er sponsoreret af Eon Drive Infrastructure. Hej og velkommen til Alt om elbiler. I dag er vi taget til Fleggaard nede ved Hejsle, og der skal vi kigge på de her nye ladestandere, som Eon har sat op. Det er sådan, at Eon de har sat 10 stykker hurtigladestandere op, hvoraf de 2 af dem her, de her 2, som vi holder ved her, de er op til 400 kW, og så de 8 resterende derhenne, de er op til 1.500 kW. Så der burde være rig mulighed for at komme ned og både at handle lidt i Fleggaard, og så også så få ladet bilen op i mellemtiden. Og man kan sige, at 1.500 kW, det passer meget godt med, at man lige ender at bruge en time, eller 1,5 eller 2 i Fleggaard, og så kan få ladet batteriet fuldt op i mellemtiden. Fordi man kan sige, at de her 400 kW, de kan jo lade i hvert fald nogle af biler op på måske et kvarter, 20 minutter. Og så giver det jo ikke nogen mening, at man holder og optager sådan en ladestander i alt for lang tid. Så dem har man placeret 2 af. Jeg tror, de her pladser er tiltænkt store køretøjer, lastbiler eller busser osv. Det kan jo være, der kommer nogle turistbusser på sigt. Nogle af de her busser, som tager på tur ned til Fleggaard og lader folk handle ind. Det kan jo være, at de kunne finde på at parkere her om ikke så lang tid. Så det giver egentlig ret god mening. Og jeg tænker, der er plads til lidt udvidelse. Der er jo masser af parkeringsareal hernede, så man kunne sagtens sætte flere ladestander op. Men en rigtig god start, synes jeg. Jeg håber, at folk vil benytte sig af de her Eon-ladere, fordi man kan jo lige så godt kombinere det, og så sige, mens jeg alligevel ender at handle, jamen, så får bilen lige strøm på, og så kan man køre hele vejen hjem bagefter. Så skal man ikke køre ind og lade som det første, når man kommer tilbage til Danmark. Men alt i alt så er det positivt at se, at Eon igen er begyndt at udvide deres ladenetværk. De har jo lige haft lidt en pause, i hvert fald i Danmark, hvor der har været den her overgang til det nye selskab, der hedder Eon Drive Infrastructure. Nu er de altså ved at komme ind i kampen igen, og jeg synes, de har nogle rigtig gode lokationer rundt omkring, og det her det er en af dem i rækken. Det er selvfølgelig ikke en dansk lokation, men det er lige over grænsen, som de siger hernede, så det er super godt. Nu kan vi se, nu er vi kommet op på 20%, og den er faktisk allerede droslet ned til 117 kW, så nu vil jeg egentlig flytte mig hen på de her 150 kW ladestander, så giver det ikke mening op til en 400 kW ladestander. Og der kan I se vores snit lige nu, det er så 130 kW. Så der viser den kan jo både vise, hvad kan man sige, det øjeblikkelige, det vi lader med lige nu, det er så 113, og så hvis vi går på info om opladning, så vil den have et gennemsnit over hele vores ladestation. Men vi stopper her, og så flytter jeg mig over på en 150 kW i stedet for. Så blev bilen færdig med at lade, eller i hvert fald så godt som. Vi kan lige tage et kig. Der kan I se, jeg har været inde en time nu, så det tog sin tid, men sådan er det en gang imellem. Vi havde et peak på 150 kW, som er det, som standarden kan levere, kan I se. Men gennemsnittet har så været på 75 kW, så faktisk halvdelen af, hvad standarden kan levere. Det betyder, at vi skal køre videre, men super fedt, at Eon nu har fået ladestander her også.